Kamera virker, skal du sige. Kom bare. Vi kører. Okay, elastik. Fætter. Det er et dejligt spil. Det er genialt spil. Det er i orden, det er i orden. Ej, prøv det. Hallo. Prøv at se. Bløder om hjertet. Det har han bløder. Det er det mest mandlige op. Det er sindssygt. Det er godt, Rasmus. Wow. Sammen står mig på halsen med armen, ikke? Det er voldsomt. Det er voldsomt, det her. Okay. De kort maksimalt. Ej, så ødelægger man sin manddom, hvis man laver den til bilerne der. Hallo, skal vi tage den på pikken? Hvem er med på... Thomas, er du med på pikken? Nu er du fandme fået under armene og i munden. Thomas, laver den på pikken. Men de er væk på pikhovedet. Nej, hvor bliver det hen? Lidt med en eller to strenge. Det kommer til at blive der flere dage. Det er to, altså, når der er i gang dernede, så. Det er op til en selv. Prøv at se, kan det er for sygt, den der. Vi skal lige have den. Det kommer til at blive der flere dage, den der, mand. Vildt. Den er fucking voldsom, den er. Vil du selv gøre det, eller fjerde? Ej,